Talent er et netværksarrangement, som vi nu kører for fjerde gang, for anden gang på Spot Festival, men vi laver det også i vores eget, i Promos' eget regi. Det er simpelthen ud fra den helt simple tanke, at vi sætter folk sammen med en aftale. Vi blander de folk, som folk kan mødes med, så det ikke kun er én ting. Derinde, som vi kører i dag, har vi både agenter, vi har managements, vi har major labels, vi har indie labels, vi har distribution og vi har publishers. Så det er en bred vifte, så man kan rent faktisk som artist for eksempel både tale med et label, en agent, en manager, en publisher og på den måde komme rundt med sine ting. Jamen, det har jo været en interessant oplevelse. Det er altid en interessant oplevelse, når der du får lov til at møde så dygtige mennesker til det, du gerne vil blive lige så dygtig til, og om igen og bedre. Og få at vide, at de tanker, du har, og de projekter, du har gang i, faktisk ikke er helt uinteressante. Og når man så sidder med en dude fra Sony, som er sådan, vi skal lige snakke så videre. Yes. Vil du lytte? Det er det, du er kommet for. Så jeg håber på, at dem, der kommer, selvom jeg jo ikke signer til højre og til venstre, får noget ud af det også, i hvert fald. I dag har jeg hørt fire bands, som ikke umiddelbart diskvalificerede sig selv i forhold til, at man kunne arbejde med dem. Og derfra så til, at man rent faktisk kommer til at arbejde med dem, der er stadigvæk et langt stykke. Man lige skal måske lige ned og se dem live. Og der skal være noget i musikken, som man ikke er uforklarlig årsager. Det betyder, at man skal arbejde med det. Så ja, det kommunikative og hvordan sådan internt, og hvordan vi arbejder internt, og der er en hel masse ting, ja, som vi måske var lidt i tvivl om, måske også godt lidt vidste, men i hvert fald er vi blevet bekræftet i, at sådan fungerer det. Får I altså ikke mere?